genopretningsplan. Slotspladsen har været fuldstændig proppet i dag. Folk er kommet fra hele landet. Talstærkt politi rykkede omkring klokken 1 ind i Brorsons Kirke, netop som de afviste irakere var på vej til Rom. Sundhedspersonale fra alle dele af hospitalsverdenen demonstrerede i dag på Christiansborg. President, you have no consensus. No, there's no point. Sorry, everybody. I know I made this banging. Utrolig konstruktivt og godt samarbejde. Rigtig meget kan gå galt på bare 10 år. Men tænk på, hvor meget godt man kunne nå på den samme tid. Med en ny regering og en ny politik. Om 10 år har vi givet dagpenge og kontanthjælp et løft, så arbejdsløse ikke længere rammes af fattigdom. Vi hjælper dem, der flygter fra krig og tortur. Vi gemmer dem ikke væk i lejre, og de har ret til at arbejde og tage en uddannelse. Vi har sørget for, at klimaet endelig bliver taget alvorligt, og vi har skabt 56.000 grønne job. Vi bruger milliarderne på vores fælles sygehuse i stedet for private. Nu er ventelisterne i bund og kvaliteten i top. Det er faktisk slet ikke så svært, og det hele er finansieret krone for krone, for der er nemlig penge nok, hvis bare vi deler mere retfærdigt.